Hej, og velkommen tilbage Hej. til episode 7 milliarder af Matrix-huset. Der er ikke Cassiopeia. nogen, der kan... Ja, Cassiopeia-huset. Sorry! Cassiopeia. Jeg har lavet mange UHC'er henover. That's timer. Hvad sker der? I sidste episode var der en voldsom kamp mellem rød hold og pink hold. Og... står der. Wow. Jeg så ikke det. Nej. Det var Per, der har lavet det. Det er Per, der har lavet det. Men rød hold, det kom faktisk ret godt ud fra det. Det var faktisk imponerende. Ja, i forhold til de var faktisk efter os, jo. Ja. Det er rimelig nice. Yes. Jeg synes stadig, det er lidt mærkeligt. Jeg glæder mig til at se deres perspektiv og se, hvad det var, de gjorde bag. Har vi mere lapis? Nej. Jeg har lapis. Jeg har ikke mere. Jeg vil rigtig gerne have en terne med en bue. Okay. Okay, drenge, jeg lister stille og roligt op. Jeg skal altså have en ny pickaxe, hvis vi har råd til det. Jeg har jern. Er der nogen, der kan få bedre end power 1 i den her? Okay, de monsterne, mobsene brænder omfattes i dag. Hvad hedder det? Drenge. Ja, jeg fik kun power 1. Tak. Tak. I kan godt... Drenge, mobsene brænder hårdt nu, men der er et skelet sådan lige ved siden af mig. Det er dødt. Jeg går op. Er den død? Ja, jeg går op. Er der noget derop? Nej, okay. Der er clear. All clear. Nej, der er en creeper heroppe. Jeg kan tage den. Jamen, jeg tager okay. Den. Der er to, drenge. Jeg tager den anden. Wow, det var godt, du sagde det. Der er tre, der er tre, der er tre, der er tre, der er tre. Ja, der er en mere. Ja, der er... Jamen, der er også en. Jeg tager den. Ja, der er frit. Okay. Hvad med players? Det har været en jeg kan ikke se nogen players i nærheden, men jeg kunne forestille mig, hvad vej smuttede de? Gik den vej der eller sådan noget? Over mod, hvor vi kom fra. Drenge, hvor meget mad? Hov, der står en witch hernede, Åh, oh, lad være med at gå ned til den. Jeg har fem. Drenge, har I flere? Jeg har fem. Jeg har 30 pogjob. Okay, ja, det er bare... Nej, lige meget. Lige meget. Der lå faktisk drenge, skal vi ikke bare løbe ind i en retning, og så håber vi finder nogen? Skal vi ikke gå mere nordpå? Lad os gå mere nordpå. Vi kommer nemlig ned fra worldborderen, altså med sydpå, så lad os gå nordpå mod den anden worldborder. Jeg skal bare lige passe på fall damage. Pas på den der creeper, der står lige nede. Ja, skal nok tage den. Altså, I ved godt, at creeper, det er jo egentlig Minecraft grønne bildur. Ja, oh my god, Jens, jeg stinker til det her med at drippe creepers. Pas på, også lige pas på hende, witchen, der stod herovre. Ja. Ja, skal vi ikke bare løbe forbi den? Jo, kommer, skal vi ikke bare løbe, vi løber bare nordpå, gør vi ikke? Der er desert. Jeg ved hvor, eller nu kan jeg måske hjælpe lidt, fordi jeg ved hvor ting de er henne nu, fordi her ved desert. Altså, fordi der står nogen derovre, vi ved hvor det bare kan, det siger folk bare, du snyder. Og til dem, der siger, jeg snyder ikke, jeg har bare lavet mappet, okay? Ja, han snyder ikke, han bruger bare lidt hacks. Jeg bruger bare, jeg gider ikke heste. De brugte facts, hvem var der gjorde det, var det spirit af dem? Ja, det var spirit. Facts, så bruger jeg bare facts. Åh, skal vi... Åh, det var lige før jeg faldt ned i den der cave der. Ja, der er en desert her. Der er en desert her. Det er mega badass så bare komme til deathmatch for hest. Nej, jeg gider ikke til at ofre ting på hest. Hallo, hvis vi går lige ud et sted i den her ørken, der ved jeg, at det... Hvad hedder det? Sandstone her. Det ved jeg heller ikke. Der har været nogen her, tror jeg. Tror ikke det. Tror ikke, de har været dernede nu. Ja, sikkert. Åh, drenge, der er players. Lige frem ud, lige frem. Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Ja, de er væk fra mit synsfelt, min random. Det er også. Skal vi gå derover? Jo, lad os jagte. Det er Per og Benjamin. Vi tager dem, vi tager dem. 100 pk, vi tager dem. Har alle spist? Jeg har spist, men jeg er den, der har mindst liv. Jeg kunne se det på Pers arme. Jeg tror, det er Per. Jeg er også sikker på, det var det. Der var nemlig kun to der ved. Ja. Vores første plæk. Ja, det er det. 100 pk i dem. Jeg så to spillere. Hvis I løber frem, jeg kigger lige bagved, der var ikke nogen. Okay, godt. Bare så vi kan forsøge jeg kan se det igen. Det er ikke kun to spillere, de er over på den anden side. Ja, vi tager dem bare. 100 pk, vi tager dem. Pas på fall damage lige her. Ja, 100 pk, vi tager dem. Nu kan man godt mærke, nu bliver man sådan helt Ja, mit hjerte det pumper. Ja, det gør vi også bare. Okay, ja, de forsvandt ind i skoven. Nej, de er stadig lige frem. De så os. Det er Benjamin, jeg kan se det er Benjamin. De kan ikke se, de har garanteret ikke set mig. Ja, Benjamin han kiggede tilbage. Ja. Ja. Skal vi bare... Jeg er lidt bag jer, men jeg er med. Ja. Jeg løber bare efter dem. Jeg skal passe på, de er så altså ret så snedige. Men de har ikke særlig meget liv. De kan til gengæld tage mig næsten med to slag. Nej, det har I to altså heller ikke. Nej, det er netop det, jeg tænker. De kan tage mig med to slag, hvis det er. De skal bare... Vi skal bare på de skyde sig. De løder ind i en skov. Ja, hallo. Vi bliver nødt til at bygge et andet fortress-agtigt, og så... Nej, så løber de bare. Altså, hvis vi vil dræbe dem, så bliver vi nok nødt til at løbe efter dem. Ja, drenge, vi skal heller ikke tage for store chancer, hvis vi gør forhåbning om at vinde. Nej. Hvad er I oppe på bjerget? Du snakker til Grip, jeg tager ikke chancer. Nej, det er rigtigt. Hej, panda. Vi løber ind i skoven. Hej. Så længe, jeg tror, de har fundet panda. Det er jo ikke rigtigt bare at følge efter dem. Det er lidt for... Jeg kan heller ikke se, hvor de er henne. Nej, de vi skal passe på, at de ikke bare lige pludselig kommer frem og overrasker os. Det er ret. Jeg gør bare lige sådan her, så... Grip,
Skal vi ikke bare lige bygge sådan en lille væg her hurtigt? Så vi lige har noget protect os bag. Jeg tror altså bare, de er løbet. Det tror jeg også, de er. De har set også. Altså ja. Hvis de er løbet, de kan nå, hvad hedder det, de kan nå ret langt endnu, fordi vi er næsten op ved, hvad hedder det, vi er næsten op ved tech-rummet, og det er midten af mappet. Er der nogen, der har sat cobblestone hernede? Ja, det er mig. Okay. Det var for at komme op. Og ja. Benjamin left the game. Det er godt, han... Så tager vi pyre. Ah. Det kunne vi godt. Men det var lidt, det var lidt juice bag. Hey, drenge, vent lidt. Mm. Han joinede igen. Jeg tror altså, de lukkede lidt squat. Hvad er drenge? Jeg kan ikke se jer. Jeg kan ikke se jer. Blink står han op på træet, jeg er hen ved bakken. Okay, I er hen ved bakken, jeg er nemlig gået ud fremad. Skal, ja, vi gå, skal vi gå ind? Judix. Ja, jeg står bare her på croucher. Ikke stå på et træ. De er buer. Please, jeg tror altså, de er stukket. Jeg tror ikke det. Jo, skal vi ikke bare løbe med at løbe mod syd? Det kan vi godt, men vi kommer bare tilbage til Worldborderen og Forest. Ja, men lad os prøve, jeg gider ikke. Judix, er du med os? Jamen, jeg løber bare... Judix, hvor du henne? Hvor du henne? Jeg er tilbage ved det der bjerg der. Men kom op igen, kom op igen. Judix, vi er lige her. De har lavet en mine her. Judix... What? Ja, kommer. De har en mine hernede. Det kan være, de graver ned. Jamen, det er ikke. Hvad nu, hvis de graver ned her? Nej, men de løber herop. Nej, de løb længere ind. Det var ikke der, de stoppede. Jamen, det så vi jo. Jo, de løber herop. Jeg så også, de løb. Det så jeg ikke. Jens, hvor fuck vil du af? Jeg står lige heroppe, jeg er lige bag dig. Lige bag jer, lige ved siden af jer. Jamen... Og der er du. Ej, ja, det her. Lad os bare ved med at løbe den her vej. Ja, man taber hurtigt hinanden her. Worldborderen burde jo stoppe den, så... Ja, Worldborderen stopper den, så skal de løbe til siden, men de skal ret langt endnu, fordi vi er næsten ved den. Der er en swarm herover. Ja. Eller Drenge, det kan godt være, skal vi lige have et sidste æble? Det kunne egentlig være meget godt. Har vi... Vi er tilbage ved den dark... Jeg har 8 guld. Jamen, vi er tilbage ved den oak roof. Jamen vi skal... Forest. Så det er en af os, der skal have den, hvis der er nogen, der skal have æble. Jeg synes, Jens skal have det. Det kan nok også være det men bedste. Men Jens, vent til du kommer i kamp, så. Ja. Og Joshua, han mistede lidt liv. Ja, og der ligger lige nogle pile, kan du lige... dem kan du få, Judix. Er det ikke dig, der har pile? Jo. Judix, hvor er du? Judix, jeg kommer. Sammen nu. Hvem? Hvad? Judix, kom. Her, stå stille. Stå stille. Jeg mangler også noget mad. Jeg har kun tre... du får lige her. Tak, skal du have det. Det var så lidt. Åh, fuck, de der kaniner der, de kan altså godt... Der er et æble, der er et æble. Oh, okay, yes. Jeg har et æble. Okay. Her. Jeg har kastet det. Der. Jeg vil virkelig godt prøve at wreck Crafting table. Jeg vil virkelig... Der er virkelig... lidt guldæblet ved. Oh, fantastisk. Jeg snakker bare med at spise det. Jeg sætter dig helt over på den sidste. Ja, og drenge, så tror jeg bare, vi løber videre. Oh. Ja. Der kom lige nu. Det var bare, der kom lige ind ved siden af. Nå. Åh, gud. Det er crazy. Du skraver mig, Josefine. Du må ikke bare komme snigen ind på mig. Mens jeg spiller. Er du virkelig over, hvor creepy det her det er? Vent, der kom her. Jens, du skal huske at heal. Ja, jeg skulle heals. Du prøver... Nej, jeg tror ikke, der er noget her. Go, Sarsom. Oh, det her skal nok blive fantastisk. Jeg tror også, de løber den her vej. De er sikkert stukket af og løbet herinde. Sorry. Det er okay, Josefine. Slet ikke fordi det her kommer på YouTube. Og jeg drenge, der er flere kyllinger her. Jamen, jeg tror ikke. Drenge, altså, vi skal også tænke på, at det bliver nat om lidt. Det er jo ikke fordi, at vi mangler, tror jeg. Vi skal også tænke på, at det bliver nat om lidt. Skal vi gå op på de der bjerge der? Ja, der er, det er ret plain, der kan vi se. Ja. Vi skal også til at snart tænke på at grave os ned igen. Ja. Lad mig lige, altså... Ja, snart. Jeg fik bare et chok, da hun lige pludselig kom. Altså, gik hun bare lige stille hen til dig, så bare... Ja, lige pludselig så kunne jeg bare dufte, der duftede af et eller andet helt mærkeligt der. Sådan noget parfume. Så stod der bare en ved mig, lige pludselig... Oh my god, mand, det forventer man bare ikke lige nu, vel? Især ikke her klokken... Ikke når klokken er allerede 11, jo. Hvor vi allerede er i gang i hvad? 2 timer næsten. Nej, ikke 2 timer. Jeg kan ikke huske, når vi gik i gang. Jo, 100. Jo, det er ret. Næsten 2 timer. Jeg kan huske, der stod 100 minutter. Jeg gider ikke matematik, så 10 stille. Okay. Ellers snakker jeg. Hvad er det, der er der? Hvem er det, der siger okay sådan der? Er det ikke... Okay. Det er Saki, der også siger sådan. Jo, det er Saki. Det er Saki, der også siger okay på samme måde som der er i Judix. Gør han det? Ja. Okay. Drenge, jeg tror, vi har tabt det med syne, tror jeg ikke det? Jeg tror slet ikke på, at de løb den her vej.
Nej, prøv, de kunne også godt være stukket af til siden. Jeg er helt sikker på, at de løber ind igennem Birkeskov, og så bare til... GG for sig, er nede på 3-2,5. Ja. Hvorfor er der ikke nogen, der... Ja, du er stadigvæk fuldt. Mathias, han er helt lonely. Mathias, hvor er Mathias? Okay, hvis vi finder Mathias Danmark, så jagter vi ham bare. Ja. 3 mod 1, og rød versus grå. Okay, hvis de løber ind i den her, ikke? Vi finder dem aldrig herinde. Vi finder dem aldrig herinde. Jeg vil ikke gå derind. Jeg vil til gengæld meget gerne have, at vi begynder at tænke på, at det bliver nat. Ja. Altså, der er stadigvæk 2-3 minutter til det. Prøv lige overvejs, de kom bagfra og skubbede os ud over kanten. Drenge, vi går mod øst. Så vi er udover, altså hvis bare der lige er en eller anden fra, hvad hedder det, gul hold, der dør, så vi er faktisk det eneste hold, der er fuldtal lige nu. Ja. Vi er også det hold, der har næsten... Jeg synes, vi skal mod øst. Vi kan godt gå mod øst, men vi skal til at nedenunder jorden, please. Jamen alle drenge, det er bedre, hvis vi går udenom bjerget, i stedet for at gå op over bjerget. Det er ret. Det ja. Kan jeg godt se. Bare kom ned herhen. Hvor? Den var der. Okay. Her. Julius. Oh, ja. Jeg har fundet det. Jeg tror, jeg skal have fat i en ordentlig USB-stik, når jeg skal flytte det her filer. Hvad så? Drenge, fuck, var det egentlig nede, at min mic, den muted den, lige den gang, hvor... Ja, det var, de var henover os. Kasper 12, de kom. Jeg så den, før I så den, men jeg råbte bare, de er her, I hørte bare ikke en skid. Der er et skelet inde i grotterne, Jens. Hvor, hvad? Jeg kan ikke se, hvor du er der. Ja, inde i grotterne. Grib, jeg vil altså godt ned under jorden nu. Her, grib, kom her. Nej, grib, kom her. Bakketoppen, jeg kigger. Jens, du skal have det der golden apple, så... Jeg har et golden apple. Det har jeg. Det venter bare. Ja. Men skal vi ikke... Bare kom hernede under. Jens, var du ved at grave ned? Ja. Okay, vi render bare tilbage til Jens nu. Der er mere dark outfrost mod øst også. Der er bare dark outfrost. Det er derfor jeg sagde, at vi skulle gå mod nord. Det var fordi, jeg kunne se, der var bare dark outfrost over det hele. Ja. Jamen, jeg har fundet dig, Jens. Jeg kommer over. Ja, jeg har bare lige gravet sådan en lille bitte hul hernede. Bedre end ingenting ved. Altså, hvis det er, så kan vi skaffe en smule mere jern og opgradere vores arme, men ellers er det ikke rigtig noget, vi kan gøre dernede. Nej. Der var lige en, der mistede noget liv der. Jeg nåede ikke lige at se, hvem der var. Med tablisten i det næste... Ja, kom, har du blokket net op? Ja. Okay, godt. Vi har noget døse, det er ikke sikkert, de ser det helt vildt. Jeg tror jo, det var fucking godt, du satte det der granite der, da Rødhold kom forbi. Tror du, ja, du satte granite-grip. Det var bedre end at sætte cobblestone, fordi jeg er ret sikker på, at de godt vidste, at vi gik ned der. Ja, jeg tror også godt, de vidste, men jeg tror, at det der granite gjorde, at de ikke vidste, hvor vi gik ned. Og jeg er helt sikker på, at det var derfor, de bare gik videre. Ja. Tror du ikke, er du også enig om det? Fordi jeg gik også op, det hørte du nok også godt, jeg gik også op og satte andre site nemlig. Ja. Ja. Jeg satte også, hvad var det andet? Granite. Jeg bare begynde med at mine og skaffe noget jern, så vi kan opgradere vores armor. Okay, jeg går ned her og går den vej her. Jeg går den modsatte vej. Nå, jeg kan lige så godt crouch, når I miner nedad. Ja, det gør jeg også. Har I fakler? Jeg har 20. Drenge, jeg har masser af kul, hvis I skal have noget. Er jeg kul? Til gengæld har jeg masser af træ. Jeg har næsten to stik. Ellers tak. Okay. Jeg behøver ikke. Okay. Benjamin er på 2,5, og Kasper er på 4,5. Ja, vi kunne godt have taget dem, hvis det sådan... Hvis vi havde været hurtigere til at komme efter dem, tror jeg, vi havde kunnet nå dem nemmere. Det er faktisk ikke så klogt at gå efter folk, fordi at man mister jo alligevel noget liv, og så skal man bruge det i deathmatch. Ja, det er kongesig. Der er jo ikke rigtig noget deathmatch. Jeg håber ikke, Big... Jo, det kan der være. Man har taget noget sted hen eller sådan noget, det er bare dem mod hinanden til sidst. Jeg tænker, hallo, hvis vi er det sidste hold tilbage, hvis der kun er et hold tilbage til sidst, så skal vi så ikke bare sige 0-0 med til dem, og så går vi bare derhen på et eller andet tidspunkt i den sidste episode eller sådan noget. Jo, det er det, man plejer. Og så raid, og så baker vi dem bare. Jamen det er også det, jeg mener med deathmatch. Ja, nemlig. Ja, okay, på den måde er det deathmatch. Ja. Og så er det bare dem, der først kommer derover, der kan nå. Hvad så? Nu vil jeg ikke opstalt længere, så kan jeg høre musik. Vi må jo ikke strip mine. Nej, men strip mine, altså hvis du staircaser, så... Det er jo ikke at strip mine. Nej, så staircaser. Jeg strip mine på sådan, det ved jeg ikke, 20 blocks. Jeg tror det var fucking godt, vi hoppede ned i den der cave der. Det var mega godt, vi hoppede ned i den der ravine, var det ikke? Jo, det var altså, rigtig godt. Det gav gode ting med sig. Ja, det gjorde den i forhold til, men okay, vi brugte hvad? Halvanden eller to episoder dernede. Ja. Og jeg synes personligt, vi fik altså også nogle rimelig gode ting. De der diamonds, der fandt. Drenge, cave. Okay, ja, der kommer en cave. Der er skeletter hernede. Ja. Men jeg spottede dem. Kan lige se noget iron her?
Hvis jeg lige kravler ind til siden her, så kan jeg lige kravle ned. Ja. Okay. Er der ikke ved at være gået 120 minutter egentlig? Oh, nej, det er jo lige blevet nat. Okay, jeg tog lige et hit fra det skelet, men kun et halvt, fordi jeg dræbte den bagefter. Okay. Den droppede en bue. Nice. Vi kan ikke lige bruge den, eller jo, vi kan godt bruge den, ikke? Men den, jo, I deler ikke bare, så, kan I dele pilene. Jeg kan ikke skyde med burpilene. Ja, okay, så giv, den til mig. Ja, den er også næsten død. Den har sikkert ingenting i durability. Hvad mangler vi? Åh, oh, creeper! Væk. Den er død. Okay, du skal du ikke kaste en 10 pil eller sådan noget? Jo, hvis der er safe. Det er der aldrig. Kast den. Jeg kaster den. Hvad siger du, 10? Ja. Og 11. Og jeg kan faktisk, lave flere pil også. Okay, min hertz-update, drenge, den er bare lort. I don't know what it means. Det er det antallet af, hvad hedder det, det handler om, hvor hurtigt din skærm opdaterer billedet. Det lagger helt vildt for mig i forhold til at køre 60 fps. Nå, på den måde så. Ja, jeg prøver bare lige name-stoppe det lidt. Nej, der begyndte det igen. Eller så kan bare tage alt det jern, I kan få, sådan mine er gravel. Prøv lige en eller anden protect mig, jeg prøver lige at stoppe min optagelse og starte igen. Jeg ved ikke, hvor du er. Okay, jeg har startet igen. Der er nogle creeper hernede. Okay, jeg satser på, at jeg optager det. Det gør vi. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, om jeg overhovedet mister noget liv der med den der creeper. Fordi at jeg blokkede både... Wow, jeg har også opdateret, eller jeg har også optaget i hvert fald i 2 timer, bare sådan det startede. Aha. Så okay, min framerate, den kan ikke lide mig hernede. Og ikke fordi jeg er ved at rende tør for plads. Fordi jeg har, jeg har i hvert fald 500 gig ledig på den her. Okay. Jeg tror, der er mere hernede. Så til dem, der ser det her, hvis det ser helt mærkeligt ud og irriterende ud for jer, så beklager jeg meget. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Der er en emerald hernede. Nice. Tag den med, der er en village lige eller over i ørkenen. Der var en village over i ørkenen, og det ved jeg igen. Der er beklager. Mere guld her. Oh, nice. Og til dem, ikke nogen æbler, men stadigvæk nice. Men hallo, igen. Jeg siger det lige igen, drenge. Til dem, der nu siger, at jeg snyder. Jeg snyder ikke, jeg har bare bygget mappet, så derfor har jeg set, at der var... Han snyder bare. Jeg ved det bare. Altså, mapen, det er ikke snyd. Eller man er det konflikt. Nej, prøv at høre, det er udelukkende fordi, at jeg ved, at spawn-området, eller hvad hedder det, starter med klodsen der, den ligger lige oppe af, og jeg har jo sat den ind i MC-edit fra tidligere builds, så derfor har jeg ligesom kunne se det i MC-edit. Det er lidt svært at undgå at se det. Altså, jeg vil ikke sige, det er snyd, fordi du har en lille fordel. Jeg har en meget lille fordel. Jeg ved også, at der er 2 villages i hvert fald. Den ene village, den ligger i et sted. Den ligger et sted, og den er helt fucked, fordi der er sket en chunkfejl eller sådan noget, så den ligger sådan en halvdel i et bjerg. Hov. Drenge. Og skal vi gase ind også bare stå stille? Hov, nu virker lyden igen, kan den ikke? Jo, jeg har bare snakket hele tiden. Giv mig 2 sekunder. Jeg har altså bare startet tiden igen, okay? Okay. Jeg må godt gå i gang igen med at lege. Ja, bare gå i gang med at lege igen. Hvad hedder det? Bisse han spørger om spawncross. Det kan jeg ikke give dig. 200 eller andet, tror jeg den er. Jamen det er til Bisse. Du skal bare skrive det til ham, hvis det er. Noget med 200, skriver jeg bare. GG. Ui, fuck, der var sgu da et lille hul der. Drenge, der er en ovn lige her, I kan putte jern i. Ja, og nu skal jeg mit frame rate lags igen bare. Ja, det er okay. Hvor er der en ovn? Den ligger lige der. Jeg kan bare se det på, hvad hedder det? Jeg kan bare se det på entities, ikke også, når de snurrer rundt. Det ser helt mærkeligt ud. Ja. Den er ikke god. Er det egentlig ikke ved at være dag? Har I taget alt jern ned af det her sted? Nej. Jeg ved, der er noget lige herovre i det hul her, jeg faldt ned i. Altså, jeg har 39 jern på mig. Jeg har 5 på mig.
Og så har jeg en ned for måske og der er gået 120 minutter. Så tak fordi I så med i denne episode. Vi ses i næste.